det her det endte med at være et rigtig vildt opgør. Viborg mod OB. Længe der så det ud til, at det var Viborg, der skulle løbe med de tre point, men OB ville det anderledes i den første kamp her. Der er det altså Viborg, der vinder den overraskende. Men på et flot, flot mål her, sat ind af Viborg. 1-0 ender den første kamp, og så skulle vi altså til kamp 2. Og det var Hønholdt for Viborg, Jakob mod Høgh for OB. Ja, han kommer ud, buller og brag, bringer sig foran 1-0 her, 2-0 samlet, og så tænker man, okay, nu får de altså deres første sejr i sæson 7. Ja, det er sgu nemlig. Et flot mål det her, han spiller med tempo og unpredictable, den unge Hønholdt, og ser også her, han ser altså mulighederne rigtig, rigtig hurtigt, og det er i det 60. minut, Jakob, men de fører sammenlagt 3-0. Men så skifter han altså gear, Høgh, og tager det ansvar, som han havde håbet på, han vil gøre. Men han skiftede til OB, og det kan godt gå hen og blive en rigtig, rigtig fornuftig sæson i det nordjyske. Hulit får bolden, sætter den ind til 1-2, og der er stadigvæk lang vej tilbage. To mål er krævet for point, men der går ikke lang tid, så får han altså via en repost her. Ja, det er lidt heldigt, ikke? Tilfældigt. Tilfældigt. Jo, men alligevel han får den, og han vil have endnu mere Høgh. Og her får han altså sat et mål mere ind, og så ender det altså fuldstændig uafgjort.